Hej igen. Nu er vi kommet hen til Maglegårdsskolen i Hellerup. I Hellerup der foregik nogle interneringer, som var et meget udbredt begreb i underkrigen. Interneringen det betyder anholdelse eller tilfangetagelse. Og det var altså tilfangetagelse af danskere, som havde på en eller anden vis været sympatiserende med tyskerne. Det kunne fx være, at de havde været medlem af en gruppe eller et parti, som var relateret til tyskerne eller nazisterne. Under en internering på den her skole i Hellerup, der blev en 17-årig dreng skudt, fordi han blev forvekslet med sin bror, som var medlem af en gruppe, der hed HIPPO. HIPPO, det var en tysk gruppe, som var sympatiserende med tyskerne og nazisterne generelt. Der fandt flere interneringer fast sted over landet. Det er en side, som danskerne generelt ikke gør så meget ud af at vise, fordi vi prøver også lidt at skjule den dårlige side af os, eller vores land generelt. Jeg vil gerne fremstå som de gode modstandskæmpere, som var stolte og gjorde noget godt for landet og krigen generelt, men i sandheden så var vi måske ikke så gode, som vi selv prøver at forestille jer. Ja. Heroppe kan jeg se en mindetavle, som der er blevet sat op her ved Maglegårdsskolen. Der hvor vi minder nogle af de døde under krigen. Som I kan se, så var det fra 1940 til 1945, som også var der krigen den foregik.